lag. Ligesom man skyder dig i hovedet. Eller jo, sådan set. Så lægger søvn, ligesom jeg vil skyde dig i hovedet, din homo-spændings. Yes. Det er det. Hvad for? Jeg forstår bare ingenting. Død. Nå, jeg fik dig da i det mindste. Det snurrer i min skalle. Hvorfor er det her helt gult? Med hvide små levende organismer i. Where you from? You sexy thing, you.